gamle bøger i oplukte høje med spejdende øje. På svær og skjolde bag mullende volde, på rune stene blandt smuldnede bene. Altids bedrifter anede trylle, men i mulden de sig hylde de gamle skrifter. Blikket stirrer, sig tanken forvirrer, i tåge de famle. I gamle, gamle, hensvundne dage, da det strålte i Norden, da himlen var på jorden, givet glimt tilbage. Skyen suser, natten bruser, gravhøjen sukker, rosen sig lukker. De sig møde, de sig møde, de forklarede høje, kampfarvede, røde, med stjerneglans i øje. I, som raver i blinde, skal finde et ældgammelt minde, der skal komme og svinde. Det skyldne sider skal præget bære af de ældste tider. Af det kan I lære med andagtsfuld ære i vor gave belønne. Det skønneste skønne, en mø skal helligdommen finde, så synge de og svinde. Lufttronerne dø. Faxe den sorte, puster og dukker, og i havet sig begraver. Morgenens porte, dælling og plukker, og skinfaxe traver i strålende lue på himlens bue. Synge, duk, perler, bade, blomster, blade, som vindene gynge, og med svævende fjed, en mø hendanser til marken af sted. Violer hende kranser, hendes rosen kind brænder, hun har liljehænder, let som en hind, med muntert sind, hun svæver og smiler, og som hun iler og forelsker og grubler, hun snubler og stirrer og skuer gyldne luer og rødmer og bæver og citrende hæver med undrende ånd af sort muld med snehvide hånd det røde guld. En sagte torden dundrer, hele Norden undrer. Og hen de stimle i store vrimle og grave og søge skatten at forøge, men intet
guld. Deres håb har bedraget. De ser kun det muld, hvoraf de er taget. Et segel svinder. Over knippet tænder, det atter bruser. Stormene sluser, bryde med vælde. Over Norges fjelle til Danmarks dale. I skyerne sale, de forklarede gamle sig atter samle. Og de sjældne få, som vor gave forstår, som ej jord længer binde, men hvis sjæle sig have til det eviges tænde, som ærne det høje i naturens øje, som tilbedende bæve for guddommens stråler, i sole, violer, i det mindste, i det største, som brændende tørste efter livets liv, som, åh, store ånd for de svundne tider, se dit guddoms blik på helligdommens sider. For dem lyder atter vort bliv. Naturens søn, ukendt i løn, men som sine fædre kraftig og stor, dyrkende sin jord. Ham vil vi hædre. Han skal atter finde. Og synge de og svinde. Rimfaxe den sorte, puster og dukker, og i havet sig begraver. Morgenens porte, dælling oplukker, og skrinfaxe traver i strålende lue på himlens bue. Øksnene trække den tunge plov over sorten dække. Der stanser ploven. En gysen farer igennem skoven. Fugleskarer pludselig tiger. Hellig tavshed alt indviger. Der klinger i muld det gamle guld. Svende glimt fra oldtids dage, funkler i de nye tider. Selvsomt vendte de tilbage, gåde fyldt på blanke sider. Skjulte helligdom omsvæver deres gamle tegn og mærker. Guddomsglorien ombæver evighedens underværker. Hædre dem ved bøn og psalter. Snart måske de er forsvunden. Jesu blod på Herrens alter. Fylde dem som blod i lunden. Thank you.
men I se kun guldets lue. Ikke det er værdigt høje. Sætte dem som pragt til skue for et mat nysgerrigt øje. Bortsvandt helligdommen.